Dansk Vestindien er jo en interessant del af Danmarks historien. Og den startede i realiteten i 1672, da danskerne sendte en lille flåde ud mod Vestindien og kom til den ø, der hedder St. Thomas, som var ubeboet stort set. Og derfor så slog danskerne sig ned der, gik i land, satte et flag på stranden og erklærede, at nu var St. Thomas en dansk koloni. Da der så var gået nogle år, så ville man gerne udvide sit område. Og det gjorde man på den måde, at lige øst for St. Thomas, der ligger der en anden lille ø, som hedder St. Jan. Og den er også meget bjergrig, og derfor egner den sig heller ikke specielt godt til sukkerdyrkning. Men så, lidt senere i 1732, der fik man lov til at købe øen St. Croix af Frankrig. Og den er helt anderledes end de andre to. Den er lidt større, den er på størrelse med Møn, og den har en meget stor og meget frugtbar slette på midten af øen, som egner sig fortræffeligt til at dyrke sukkerrør. Så derfor blev St. Croix altså sukkerøen par excellence. Arbejdskraften på øerne, det var sorte slaver, som man havde hentet i Afrika først og fremmest. Der var også købt nogen på andre øer i Karibien, men de fleste, ca. 110.000, blev sejlet over på danske skibe fra Afrika til Vestindien. Forholdene på slaveskibene var jo meget, meget rædselsfulde, og de fik meget lidt mad og endnu mindre vand. Og det sammen med forskellige smitsomme sygdomme, dysenteri, gul feber, malaria og sådan noget, gjorde altså, at cirka hver femte slave døde, som man havde taget ombord, inden de kom til Vestindien. I 1848 kom det så til et stort slaveoprør på St. Croix, som endte med, at generalguvernøren, det var Peter von Scholten, han afskaffede slaveriet den 3. juli 1848 med øjeblikkelig virkning. Så man prøvede ved forskellige lejligheder i anden halvdel af 1800-tallet at få dem solgt til USA. Det lykkedes af forskellige grunde ikke. Men da 1. verdenskrig var brudt ud i sommeren 1914, så henvendte amerikanerne sig igen til Danmark og sagde, nu er vi altså nødt til at købe den her lille koloni af jer, for hvis ikke vi gør det, så er vi bange for, at tyskerne kommer og etablerer en flådebase på St. Thomas. Så der fik man indgået en salgsaftale med amerikanerne, som den 31. marts 1917 skulle overtage de tre små øer, St. Thomas, St. Jan og St. Croix. Og det var for en betaling af 25 millioner gulddollar. Og siden da har øerne altså heddet US Virgin Islands eller de amerikanske jomfruøer. I salgstraktaten 1917, der stod der blandt andet, at alle de papirer og indbo og så videre, der var i offentlige bygninger i Dansk Vestindien, de var ikke omfattet af salget. De havde ingen interesse for amerikanerne eller for den lokale befolkning. Så dem tog danskerne simpelthen hjem. Og det betyder, at stort set alle kilderne til øernes historie før 1917, dem har vi i Rigsarkivet i København. Og i forbindelse med 100-årsjubilæet for salget af øerne, der har Rigsarkivet så rejst penge til at digitalisere alle de her vestindiske arkivalier, vi har. Og det betyder så, at der vil alle have fri og uhindret adgang til hele kildematerialet.